Hej, nu vil jeg vise dig, hvordan man udregner 8% af 1325. Ved at gøre det, skal du simpelthen bare sige 1325 gange 0,08. Derved fordi at 0,08, det er 8% af en hel, som er lige med 100%. Derved, det giver så 106 kroner. Sådan. Hej, nu vil jeg vise dig, hvordan man udregner procenten af et tal af et andet tal. Så, her skal vi så finde, hvor mange procent er 60 ud af 300. Ser I, det er simpelt. Man gør simpelthen, man siger bare tage 60 divideret med 300. Det giver så lige med 0,20. Som simpelthen er, det er så en femtedel af en hel, eller 20 hundreddel. Og eftersom procent altid er i hundreddel, så er det ergo 20%. Så 60 divideret med 300 lige med 0,20, som er 20 hundreddel, og derved også er 20%. Hej, nu vil jeg vise dig, hvordan et procentantal er, når det er over 100. Hej. 125% af et beløb er 800. Det vil sige, at vi skal finde 100%. Så vi skal fjerne de der 25%, ikke også? Derved siger vi 800 divideret med 1,25. Det er så lige med 640. Fordi at man dividerer med 1,25, som er 125%, altså en hel, som er 100%, og 25 hundreddele, som er de 25. Derved har vi 640. Sådan der. Se, når vi udregner med reduktion, er det vigtigt ikke at blive forvirret. Man kan jo ikke lægge A og B sammen, så vi tager dem sådan cirka hver for sig. Så stykket hedder 2A minus 3B minus 1A plus 4B. Nu tager vi så 2A minus 3B, det kan man ikke. For A og B, det er to forskellige slags tal. Kan man så godt sige 2A minus 1A, det kan man godt. Så vi siger, at det giver så A, fordi der kun er 1A, ikke også? Det er så A. Hvor mange B'ere har vi så? Vi har minus 3B, fordi der står et minustal foran den. Minus 3B plus 4B. Se, det her det er jo et negativt tal. Så det bliver så A plus B. Ja. Hej, jeg vil nu vise jer, hvordan man udregner reduktion på et højere niveau. Hej, nu viser jeg, hvordan man gør. Se her, nu har vi så en parentes, det er så lidt forvirrende. Men frygt drej. Hvis der står et tal foran parentesen, så skal I simpelthen bare gange ind i parentesen, fordi der er et usynligt gangetal her. Så det bliver så til 3x plus 24. Fordi så har jeg fjernet parentesen ved at gange ind i den. Minus 12x plus, der er også en til parentes igen, og hvad står der så 5 foran? Så det er så plus 10x. Se her, nu er der en minus inde i parentesen. Så bliver tallet også til minus, fordi det er 5 gange minus 6. Så det bliver så minus 30. Og her har vi så den rå skabelon. Nu har vi så 3x. Og nu er det nu, vi ikke skal blive forvirret igen, for vi har 3x minus 12x. Det giver så minus 9x. Plus 10x. Det giver så 1x. Så vi siger x. Nu tager vi tallene. Plus 24 minus 30. Så det er 1x minus 6. Det er facit. Selv tak. Er den optaget? Kildevæld! Den nyeste drik for Kildevæld! Nummer 14 smag og pan B! Plus 4. Okay, jeg tror jeg har den. Kom her, Andreas. Gå nu!